det handler jo netop om den gode dialog. Det handler netop om, at man, at kommunen lydhører, når vi som råd kommer ind og rådgiver omkring, hvad ser vi, og hvad kunne vi tænke os, enten der skulle laves om, eller i hvert fald, man skulle henlede opmærksomheden på, både på det politiske niveau og på embedsmandsniveauet. Og der synes jeg faktisk, at vi har et godt samarbejde. Selvom det i sagens natur ikke er særlig godt at være socialt udsat, hvad enten man er hjemløs, misbruger, psykisk syg, ramt af langvarig sygdom eller måske fattig for lang tid, så er Odense måske ikke det værste sted, man kan være ramt af sociale problemstillinger. Det er den overordnede konklusion i den årlige rapport fra det lokale udsatteråd, og generelt roser kommunens indsatser på det sociale område. Altså jeg vil sige, jeg er faktisk stolt over at sidde som i udsatterådet i Odense Kommune, fordi at jeg synes, vi er godt på vej. Vi er ikke i mål, men vi er godt på vej. Et af de områder, som rådet fremhæver som rigtig gode, er, at Odense er blevet en foregangskommune i arbejdet med Housing First-strategien. Der er en tilgang, hvor hjemløse borgere tilbydes en billig bolig i et almindeligt boligbyggeri, og samtidig modtager intensiv bostøtte. Et tilbud, der er styrket med den boliggaranti til hjemløse, som kommunen har aftalt med byens almennyttige boligselskaber. Men også et tilbud, der bliver udfordret, når man ser på de generelle huslejestigninger og den kommende omdannelse af Vollsmose, hvor nedrivninger og genhusning af beboere andre steder i byen kan gøre det svært at skaffe nok billige boliger. Når nu man river de boliger ned i Vollsmose, får vi så billige boliger nok, så vi undgår, at folk bliver hjemløse. Så alle, både i kommune og de sociale de boligforeningerne, og også ude på gaden, har jeg nær sagt, er opmærksom på det her. Så jeg tror, vi når i mål med det, men jeg har ikke nogen tal for, hvordan det lige præcis ser ud. Men alle bygherrer er opmærksom på at bygge billige boliger, både til studerende, men også til sociale udsatte. Fordi at man kan jo selv regne ud, afhængig af forsørgelsesgrundlag, hvor høj en husleje kan man have. Udsatterådet, der er sammensat af repræsentanter for overvejende ikke-kommunale organisationer, der arbejder med socialt udsatte i Odense, fungerer som en slags vagthund, der skal være med til at sikre, at der fra politisk plan skabes gode vilkår for byens udsatte borgere. Og en problemstilling, der går igen mange steder, er, at det er uværdigt, når sårbare ledige borgere sendes rundt i det ene beskæftigelsestilbud efter det andet, uden at det aldrig rigtig fører til et arbejde, fordi borgeren har andre problemer end blot ledighed. Er I klar over, hvor galt det her det står til? Synes I, det her er ok? For vi er jobcenter, så for vi er ramt på sjæl og krop. Os, der bare kan tage os sammen og gå ud og få en job. Klippet her er fra en demonstration organiseret af netværket Jobcentrets Ofre, hvor ledige med psykiske og fysiske lidelser i årevis har hængt fast i kontanthjælpssystemet og skiftende sagsbehandlere, der ikke har set mennesket, men en sag, der skulle føre til job eller aktivering. Jeg, et barn, blev nødt til at trøste min mor på grund af den måde, hun blev behandlet. På grund af, at som digtet sagde, og som Biver sagde, at nogle gange bliver vi ikke behandlet som mennesker. Hvornår er man et offer for jobcenteret? Det er man den dag, hvor man kan se, at ens sag ikke bliver afgjort. At man, hvor det egentlig, alt man har fået samlet alt, hvad der er beviser, kan man sige, for at man er syg på en eller anden vis. Men at jobcenteret så lige skal finde ud af noget mere. Og der er faktisk ikke mere at finde ud af. Så man bliver sådan lidt trukket, og der går lige 3 måneder, der går lige et halvt år, og hvor man ikke hører noget. Og man er fastholdt på den her meget lille ydelse. Og jeg har været i gang nu 7 år. Det er jo det der med, at i mange politikers koder, der står der beskæftigelse, og det kommer helt op fra regeringen af, videre til KL, videre til de enkelte kommuner, at det er beskæftigelse, der er styrende, det vil sige ens forsørgelsesgrundlag, der er styrende. Og når man taler beskæftigelse slash pension, så er det der med, at rådet er også opmærksom på, altså at man ikke, at borgere ikke suser rundt til den ene beskæftigelsesindsats til den anden, og det fører ikke til noget.
Det er den ene måde at gøre det på, men hvor det skal være en beskæftigelse, og måske en meget, meget lille beskæftigelse, altså tidsmæssigt. Der er nogle borgere, der ikke magter at arbejde mere end 2-3 timer om ugen, men det er jo fint. Det er jo rigtig godt, fordi det er en man får et selvværd ved at gøre det. Man får det faktisk bedre som borger. Så det skal vi være opmærksom på, og det skal give mening for borgeren. Nu her på fredag, der får de jo løn igen, eller i morgen, der får de løn igen. Så kan du være helt sikker på, at der er rigtig mange af vores brugere, der bliver fuldt til hæveretsmaten for at hente penge. Men det er også volden, det er også både den psykiske og den fysiske vold, og pigerne bliver også udsat for seksuelle krænkelser, ikke også? Og så er det svært at tale om socialt udsatte i Odense, uden at komme omkring, hvordan kriminelle bander terroriserer de udsatte hjemløse og stofmisbrugere. Der har her de sidste måneder igen været stor fokus på, hvordan udsatte presses til at sælge stoffer og generelt udsættes for vold og trusler, hvis de ikke makker ret. Flere udsatte har som konsekvens af bandernes haven den seneste tid været nødt til at gå under jorden. En situation, som bekymrer udsatterådet. Jeg skylder nogen af de slemme drenge nogle penge. Jeg skal aflevere 3.000 hver måned. De trak mig til side, og så troede de mig med, at jeg skulle sælge for dem. Og alt muligt, hvis jeg ikke solgte for dem, så blev jeg stukket ned, og jeg fik tæsk. Og, ja. Og så gik jeg baglås, og så gjorde jeg min borgerpligt, og så meldte jeg det. Lige pt. Her i forsommeren og i løbet af sommeren her, har der været ekstra opmærksomhed på det, fordi der foregår trusler og vold. Om det er banderelateret, kan jeg ikke stå og sige her på stående fod, men der er i hvert fald volden og truslerne er i stigende, det stiger. Og jeg vil så sige, at vi er meget på, også der, jeg kommer selv fra gadeplan af, ikke? Der er en super kort, altså der er meget kort til en effektiv dialog, og vi har et særskilt team, som netop er opmærksom på det her i tæt samarbejde med politiet, fordi i bund og grund er det jo overvejende politiopgave. Siger næstformand i Odenses udsatte råd, Mette Gul, der som tidligere nævnt overordnet set synes, at det går godt med at skabe gode vilkår for socialt udsatte i Odense, selvom der stadig er en række områder, hvor udsatterådet skal holde særligt godt øje med udviklingen. Vi bærer videre ind, det her med beskæftigelses sociale indsatser. Det er noget omkring boligmarkedet. Vi har en rådmand, som gerne vil afskaffe hjemløshed. Det er et meget, meget ambitiøst mål at sætte sig, men det skal man jo også. Det vil vi selvfølgelig holde øje med, om blandt andet nedlæggelsen af dele af Vollsmose, om det fører nogle ulemper med sig, at folk faktisk bliver hjemløse. Samtidig med, at vi er rigtig tæt på i forhold til bander og kriminalitet på gaden. Det skal vi simpelthen være knivskarpe på at få de her borgere beskyttet og få de bander spadet ind, han er sagt. Vi vil ikke have de banditter. Man skal være tryg i vores by, det skal man. Og det er faktisk noget af det, som rådet sætter allerhøjst. Det er den tryghed, vi som alle som borgere skal have her.